Så lige nu så er jeg på vej op til grænsen til Serbien, til et sted, hvor migranterne de krydser. Og der har Røde Kors et sted, hvor vi uddeler vand, og vi uddeler mad, og så giver vi lægehjælp til dem, der har behov for det. Der er også mulighed for, at de kan hvile sig, og til de kan få sådan nogle hygiejneting, særligt hvis de har babyer eller er familier. Så er jeg kommet til Tabanovce, som ligger helt op ved den serbiske grænse her, som kun er 500 meter herfra. Og det er altså her, der kommer et tog lige om lidt, som fragter alle migranterne fra den sydlige grænse mod Grækenland, altså herop, og så kan de krydse mod Serbien og så videre. Som man måske kan se her i baggrunden, så er der uddeling i gang. Der er både folk, der sådan får lægehjælp, sådan typisk førstehjælp på fødderne her, og så er der her bagved, det er ikke sikkert, man kan se det, men der er en masse, der får alt muligt udleveret. Det her, det er en pakke med mad, som Røde Kors uddeler. Der er, som man kan se, nogle rosiner her. To par rosiner. Der er lidt te hernede. Så er der sådan nogle slags toastbrød her. Lidt kiks. Og et juicebrik. Og sådan nogle fisk her på dåse. Og her er så sådan en hygiejnepakke. Der er sådan nogle baby wipes. Der er lidt bind. Toiletpapir. Lidt håndsæbe, tandbørste og tandpasta, altså det mest basale. Så alle de mennesker her, man kan se i baggrunden, de er på vej til Serbien og videre op igennem Europa til en uvis skæbne.